Du kan tale med XP. Er du så tilfreds? Ja. Fuck, det tager lige. Nå. Drukne, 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 drukne. Smid lige min ting. Se, du kommer til at tage mig. Jeg har 14 pile, det husker jeg. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Det kan være cirka tilpas. Nogen, der har en masse jord? Der er hvad? Jo. Nej. Jo, to. Det er ikke noget jord, jo. Det kan man jo ikke næsten. Det kan du ikke engang få en købmand for. Nej, selvfølgelig kan du ikke få en købmand for jord. Det burde man kunne. Men det er mere end ingenting. Det er rigtigt. Vil du have det, eller vil du ikke have det? Jamen, jeg skal bruge det samtidig, fordi det er så let. Vil du have det, eller vil du ikke have det? Fordi du har glemt at tage din bue. Kan du komme hen til Ben med den, så? Nej, jeg finder en lever og kaster den i. Nej, det gør du godt. Jeg kan lide det en. Nej, det gør jeg ikke. Men jeg har lyst til det. Ben, skal du have jord, eller skal du ikke have jord? Laver lige en hurtig midlertidig farm. Der er ikke rigtig, altså det er brugbar, men den kan bruges. Her i start i hvert fald. Nu skal jeg lige have... Oh. Oh, yes. Malte? Jeg kan ikke lade være. Hvad har du nu gjort, Malte? Jeg står bare og looter. Nej! Fuck. Creeper. Jeg må høre det der. No. Jeg overlevede. Det gør jeg også. Men det gør vores crafting table ikke. Og mine sukkerrør. Nej! Fuck dine sukkerrør. Ja, det skulle jeg sige. Hvad sagde du, Malte? Malte? Vil du melde dig, Nanna? Malte? Frank. Hvad sagde du om min sukkerrør? Malte, skynder mig ned, Nanna. Nej, tak. Du skal tæves med den onde bog. Okay, jeg vil gerne melde dig. Det kan jeg godt forstå. Reparere det, du har smadret. Eller jeg tæver dig med den onde bog. Nå ja, det kan du jo altid, Ben. Jeg har en bog. What? Jeg one-shot det der, man. Det var sgu det, jeg havde grænet med. Sorry. Jeg havde intet liv. Nej, det har du aldrig haft. Ja, undskyld. Jeg har en bog. Skal du kan prøve efter mig? Skal du ned noget om alt det? Værsgo. Du sukker rør. Men han er uhyggelig. Den er lidt sød og skål. Bare med sin bog og slår ind i hovedet. Jeg kommer æder jer. Som Dudley ville sige, no shit Sherlock. Jeg kommer æder jer. Prøv lige at kigge der, Malte. Du. Han kan... Hvad skal vi kalde ham? Var det fedt. Ben, prøv at komme ned. Han skider Torleif. Hallo Ben, prøv lige at komme herned. Det er vores maskot. What the? Det er Torleif. Hvorfor angriber han ikke? Ikke dræb ham, ikke dræb ham. Au. Ham der er ikke dræbt. Kan man kaste bøg efter den? Nej, prøv lige at finde noget af det der finch der. Altså det iron finch. Der er noget lige der. Så tag det. Jeg synes vi skal spære ham inden. Jeg bliver... Jeg ved, der er noget dernede. Smalt ikke lige at tage den. Jeg har det. Lalalala. Jeg vil. Ej, sådan der skal det ikke være. Jo! Jeg har en... Nej, lad være!
Jo, jeg har en mere epic måde at gøre det på, fint. Det er en grisling, Ben. Hvis kan man... Prøv lige at fjerne det der sten der er i siden, det ser grimt ud. Jamen du kan bruge clean stone til at få det til at passe ind, jo. Jamen det der clean stone er også grimt, fjern det også. Vi skal bare have fat i 5 mere. Find også lige 5 mere. Okay, jeg kan ikke finde 5 mere. Tror du ikke vi har nogen oppe i chesten? Tror jeg ikke rigtigt. Jeg ved et sted, hvor jeg kan finde 4. Så jeg finde 4. Men det er på et liv. Det handler om liv og død. Find 4. Jamen, jeg har virkelig ikke lyst til at tage dem, hvis jeg nu falder hvor ned. Hvor er det henne? Det var der, hvor Malte faldt ned. Der hvor hvad? Malte faldt ned og døde. Hvorhen? Han faldt ned i internet. Nå, det ved jeg godt. Jeg så godt. Just a it. Jeg skal bare have en pickaxe, og så skal jeg vide, hvor det er. Og nu er det slime. Jeg har lige taget dem, så. Fordi jeg er ninja. Men kun fordi jeg ikke vil have, at du er mere hardcore end mig. Åh nej. Fuck. Torleifs bror. Jeg tror, jeg kan se guld dernede. Jeg har bare ikke nogen pickaxe lige nu, der kan sådan hente det. Kommer du? Hmm? Kommer du? Med. Du er altså bror. Hey, kan jeg ikke lige låne pickaxe? Ja. Jeg har ikke eller bare lige komme ned og gøre noget for mig? Jeg har ikke nogen pige. Har du? Jeg har en. Den er lige gået i stykker. Den er knækket. Vandre, vandre op. Vandre, vandre op. Vandre, vandre op. Skal vi fjerne det label der? Nej. Bare lidt mere. Bare lige putte det ind i hvert fald. Jeg har ikke lyst til det. Jamen det er en alternativ energikilde. Alternativ lys. Ligesom lavelampen. Den er ikke særlig alternativ. Jeg tror ikke skyde Torleif herfra, nej, det kan jeg ikke. Se, det er Torleif, er han ikke sød? Jo. Jeg synes faktisk, den er ret bedående. Åh, jeg kan godt lide Torleif. Mig og min åndebog kommer nu. Så hvis jeg skulle give ham et navn, så skulle det nok være Olof. Nej, Torleif. Jeg vil kalde ham Børge. Eller, nej, hvad med, at vi lader kvoterne bestemme, hvad vi skal kalde ham? Men indtil videre hedder han, indtil videre hedder han Torleif. Børge. Okay, kvoterne, I skal bestemme, hvad vores kælecreeper skal hedde. Børge. Jeg gætter på, at I sikkert tager din, fordi du er en pige. Nej, Børge, de vælger Børge. Nej, jeg er sød. De vælger Børge. De vælger ikke Børge, fordi ingen kan lide Ben. Og alle vil gerne brænde Strafhus ned. Hvorfor har I ikke gjort det endnu? Fordi verden er slet. Nå. Men vi skulle bare så gjort det, fordi der var mega mange likes. I noget der er bare få dem til at lave et nyt. Ikke? Jeg laver sgu da ikke et nyt, for at I kan brænde det ned. Det bliver du nødt til. Du ser lige om det. Ked af det, Ben. Nej, ikke rigtigt. Jeg har på fornemmelsen, at du ikke kan lide mig, Malte. Jeg kan godt lide dig, Ben. Du er dejlig. Jamen tak da. Timoten ser så godt ud efter at spænke den. Du lægger bare ikke mærke til det, fordi du sover. Nej, ja, det. Det er rigtigt. Nej, det er ikke det. Det gænger jeg på. Hvad laver du dernede, pige? Der er en vej, der vil tromme helt tilbage. Du skal hjælpe mig med at få den her endermand. Er du klar? Hvor slag en bare en. Du skal lige hjælpe mig med at dræbe den, så står den to. Så står der Malte på slag. Og min XP. Undskyld.
Det gør ikke noget. Jeg er lidt ligeglad med XP. Jeg synes bare, det er sjovt at tage det for dig. Glem dig. Ah! Du har Leif har en bror. Du har Leif, hvor folk kan dræbe os. Så bare boom. Det er fordi, jeg fanget ham. Du har Leif, han har folk ud fra at tage ham ud af fængsel. Han er ikke i fængsel. Det er en kælebur. Okay. Så siger vi det. Jeg vil kalde det fængsel. Jeg vil have en is. Det vil jeg også, men jeg kan ikke få nogen. Jeg vil ikke sige, hvad jeg vil have. Fie, min ting nu. Ja. Okay. Se, de bliver sure på en, når man kigger på dem. Kom så her, Enderman, og viser dig. Det er ikke mig. Det gør han med mig. Og så gælder jeg også på ved dit. Du kan få halvdelen af pilene til 16. Og er det en bue, der vil nu være størst i en? Så du tror, du er hardcore var creeper? Skal jeg fucking tæve dig med en bog, hva'? Den her var også en. Kast bogen på den. Det er det, jeg gør. Men der er sådan noget hegn for mig. Jeg kan bare forestille mig, det er sådan en salmebog, du går rundt med. Du mangler bare sådan... Det er ham, der spørger præsten nu. Ja, du mangler bare sådan en præst... Hvad hedder det? Vi skal gifte os med alle. I tror ikke nok på Gud. Jamen, så du er ben utro. Du tror ikke nok på Gud. Du er min bedste ven, så... Ja, ja. Jeg ved ikke helt. Ja, ja. Du tror ikke nok på Gud. Altså, vi kan godt gifte os for sjov, hvis det skal være. Tror jeg ikke nok på Gud? Du tror ikke nok på mit hermansord. Kan du komme herud, Ben? Fucking noget koppelstummer. Fucking ikke nogen pigs. Yeah. Nej, Malte, venner. Her, Ben. Jeg har ikke tænkt mig at hjælpe dig. Jeg har i det forvejen, så du behøver ikke tage det. Hvad? Jeg havde i det forvejen. Men du må gerne få det igen. Ja. Fuck, du gav mig et chok. Du kom bare med det der svære, så var det bare sådan... Nej, ikke dræb mig. Ben, jeg kan ikke komme op. Det er sjovt, jeg tror ham. Lad være. Jeg er fint. Dyn, Ben. Jeg må være her. Han tager Fie, han tager Fie bagfra. Nej, Fie er ikke den mere. Han blev væk, Ben. Hej, to life. Så det var jump. Nej, jeg har lige puret mig inden. Dammit. Du må ikke komme ud, det var fint, at vi dræbte dem bare. Jeg kommer og tror, der er for sjov. Godt gået, Malte. Det ved jeg ikke, hvad skal. Og som ondskab mod Malte, kig bag mig. Ben, så vil jeg hente mig en is. Gid ikke kig bag mig. Nej, Ben. Seriøst. Jeg ved, det er ondt. Please. I know. Hvorfor fly? Hvorfor kan jeg ikke se dit navn? Nå, det kan jeg også. Du er bare i blinden. Jeg skal også have briller. Ben. Fie kan ikke komme og hjælpe mig, jeg kan ikke komme ud. Kig, jeg tror den kigger til alle sider. Malte? Hvorfor står du og smadrer væggen? Det bliver jeg jo nødt til. Nej. Jeg ved ikke. Jeg prøver.
Kun du fik med dig. Fucking smart, mand. Den der. Ja. Hæ? Jeg har en bog! Man slår ikke på folk med bøger, man slår ikke på folk med bøger, man slår ikke på bøger. Du har ingen respekt for bøger. Ingen respekt for bøger, det kan jeg tydeligvis se. Ben, ej, i Minecraft er Ben til at være bibliotekar. Ingen respekt for bøger. Ingen respekt. Have respekt. Hey, Ben? Nej, jeg skal ned og hente mine bøger. Nej, du skal sige hej til Torleif. Ham har jeg prøvet at slå ihjel flere gange nu, men jeg kan ikke fremme ham. Så må du komme op og sige hej til ham, når du har taget dine bøger. Havde jeg guld? Nå ja, det havde jeg. Ben, du går forhåbentlig ikke rundt med dit guld. Jo. Ben, kom op og sige hej til Torleif. Jeg mangler noget. Nej. Jeg mangler min, det vigtigste af det hele. Får den ikke. Jeg mangler den. Okay, du får den. Altså, hvis jeg selv skal stemme, så vil jeg stemme først på Olof, så vil jeg stemme på Torleif, og så vil jeg stemme på Børge. Dumt slag. Jeg vil slet ikke stemme på Børge. Giv mig den. Nej. Det er sådan noget, kunne jeg aldrig finde på at gøre mod dig, vel? Nej, det kunne jeg ikke. Jeg tror ikke, gjort det. Au. Gav dig stemme. Stop og sig hej til Torleif. Jeg vil have den bog. Ben, stop. Ben, fik... kan du så komme med at sige hej til Torleif? Ej, jeg blev slået ihjel. Jeg er et liv tilbage. Jeg kunne ikke regne om bare det. Jeg hedder at sige hej til Torleif. Hvor er Torleif? Oh, jeg skulle til at sige hej. Hej Torleif. Jeg kan ikke bare rende og slå mig ihjel hele tiden. Fordi du var for sent på mig. På det. Han er liderlig. Godt, hvad? Han er liderlig. Løb. Torleif er liderlig. Hun er lige glad. Nej. Min torture. Det er vigtigt. Men ved du hvad ellers taget af dine ting? Din pickaxe. Og nu kommer den store hævn. Ja, Ben. Nej. Ben, din ting. Ben. Så står vi. Hvor er min bog hen? Fie har min bog. Der var min bog. Jeg skulle tage jeg bare lige, jeg vil have det sidste. Jeg vil have det sidste slag. Jeg tror, vi har brændt din bog. Nej, jeg er nødt til at få min bog. Jeg har den heldige bog. Jeg kan ikke lige se boom oven på. Det kan jeg da ikke. Hov. Nej, det var mig, der udlagde din mark. Min mark? Nej! Yeah! Giv mig mit svær. Jeg bliver slået ihjel hernede. Giv mig mit svær. Jamen, så slår du mig bare. Hvor er han? Ben, giv mig mit svær, og resten af dine ting ligger i chesten. Ved Torleif. Jeg tør ikke gå ud. Lad de opdage. Skal jeg give mig mit fucking svær? Hæh! Nu? Du får ben. Det. Malte, han slår mig ihjel. Malte? Han dræbte mig. Malte, kan du råde bagfra? Jeg ved det. Nu er det lige at se. Slå creeper. Så. Okay. Du kan få dit svær. Du får et med fuld liv i. Du får hans. Oui. Og så er det for ikke at give ham hans guld. Nej, jeg vil have guldet.
Lad være. Jeg ikke gør jer noget. Jeg kommer ned til jer med en bog. Jeg har din bog. Jeg har flere bøger. Åh, du får... Render vi din hellige bog? Den der og... Har du en med bog? Kan jeg huske nu. Hvad er det? Jeg har en bog. Ja, okay. Du får også det her, du får det der, du får det der, du får det der. Det der. Du får lige lidt flere. Sådan der. Så tæver jeg min bog. Jeg kommer lige bagfra, og så tæver jeg min bog, og så... Au! Prøv du bare. Prøv du bare. Fred. Giv mig lige tilbage, jeg vil gerne have det tilbage. Det er kedeligt. Hvad vil du have tilbage? Min svær, jeg gav. Men jeg har lige vist ham, at der er fred mellem os, fordi jeg lige givet ham min svær, sådan... Kun selv bestemme, om jeg vil blive ved, eller om man ikke vil. Jeg kommer og dræber dig, men... Vi kan også lave en økse og begrave den. Skal vi det, Ben? Ben. Gå med dig. Træd væk. Ben. Ben. Træd væk. Spænd vand. Har dit jord, Ben. Yeah. Jeg kan ikke lide det måde, at folk lige bare kommer op og står i en ansigt på, når jeg også lige gjorde det med Fi. 10. Nej. Og jeg fjerner lige det der vand der. Og Ben, du skal ikke rende rundt med tre spande med vand. Vi andre skal også have spanden. Seriøst, fjern det der. Jeg kan ikke fjerne det. Jeg har selvfølgelig min spande. Hey, Malte? Mhm. Prøv lige at fjerne de der sten der. Jeg synes, jeg har noget nede i dem. Men... Prøv lige at fjerne det der. Er det Ben? Mhm. Skal I se noget? Mhm. Kan du se der? Mm. Nej, Ben, jeg har dit guld. Nej. Du kan sætte sin egen bog, der er det. Nej. Var det dumt? Nej, det var ikke mening. Det var slet ikke mening, det var meningen, du skulle lande lige på kanten. Du skulle lande på kanten. Du skulle lande på kanten. Lad det. Hvorfor er du også dum at springe hele vejen ned i lavaen? Det er jo sgu da dig. Det har du fandme godt af, det der, Ben. Nej. Au. Au. Hvor mange dumslag skal jeg have? Vi er ikke færdige nu. Nå, du ikke nu tænkt på det. Nu er ikke noget med lyd med. Så får du da bare en buen. Ben? Det er mig en ting, Malte. Kan jeg rette? Ah! Au. Lad os se, hvor god du er til at sænke min bue, imens du bliver forvirret. Folk sko. Ej, jeg misser det i to fæske skud. Det kommer da bare. Kom så. Så kom. Det er sjovt, det er. Ja, jeg bliver slået ihjel. Nej. Det er en mishandling. I'm Jewish and I know. Hvad med din egen skuld, Ben? Okay. Jeg synes ikke, det var særlig godt. For fandme godt er det, du har. Det var mindre godt. Ved du, hvad det kaldes? Det kaldes karma. På højt plan. Au! Du har mistet dit eneste guld. Alle fire. Jeg har ikke noget mad. Pis. Det er vores største problem. Vi har ikke noget mad. Der er melon. Yay. Jeg kigger bare på mig. Oh, nej. Nå, men skal vi sige det her med afslutningen?
På hvad? Det afsnit. På det afsnit? Ja, eller de her afsnit-agtige. Ja, okay, vi slutter af her. Det er nok en god idé. Jeg skal lige hurtigt lave det her til middag. Jeg vil sige farvel. Jeg skal faktisk også bare det seng åbenbart. Jeg er lige pludselig fået sengtid. Ikke mærkeligt. Det har jeg aldrig haft. Eller jo, det havde det lige. Skrid med dig. Skrid med dig. Skrid med dig. Skrid med dig. Okay, det er en af de mere pinlige puff ting, man kan dø af. Okay, hvis du ikke har det iron sword der, så... Giv mig min pil, jeg havde 18. Okay. Vores sidste ord. Kage. Malte sidste ord. Jeg kan godt lide det ord. Jeg har engang 18. Kan du godt lide det? Jeg har det. Nå, nu bliver det et andet ord. Spørg Bente, ord. Ham der har pilene. Ord. Jeg har kun 3. Jeg har 2 pil. Anyway. Så... Hvorfor blev det så? Nå, skal vi sige farvel? Så mange pil brugte jeg det ikke på Bente gør. Tror jeg. Pis. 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 Mig og Malte har sagt farvel. Det er kun dig, der ikke har sagt farvel. Farvel! Ej, man kan ikke stå på kaktusser. Vigtig detalje. Skynd dig, fordi jeg bliver slået ihjel. Jeg må slå ham ned. Okay, han havde ikke pil. Okay, jeg vil sige farvel. Undskyld, Ben. Det er det, vi har sagt. Det er nødvendighed for at tjekke, om du... Er du klar? Jeg ved ikke, om vendlige, vi har vendlige. Rigtig lang tid på bare at kunne dræbe hinanden. Sovsemester. Sejt. Det er okay. Ja, nu må du gerne sige farvel. Ben, hvor er du? Farvel. Jeg skal jo kigge på den, der filmer. Ja, det kan godt være. Ja, Ben. Op nu, Ben. Dårligt så spørger jeg give mig det, Malte. Ja, det var det. Det står bare snotter ud over dig. Blablabla. Jeg forkøler ikke gøre noget ved det. Ben, jeg skal sige farvel. Okay. Jeg har sådan... Oi. I'm Jewish and I'm... Nej, skal man have det her i baggrunden? Jeg skal have solnedgang i baggrunden. Kom her. Hey, min zoom-funktion virker ikke. Hvad sker der på kom det? Kom nu bare her. Din zoom-funktion. Jeg kan ikke zoom. Nej! Kom, Ben! Jeg kender en blomst. Ser du, du kender en blomst? Ja. Sejt. Farvel. Du.